Vi kan tænke at lave et stort afslag. Så lave med hot skærm med positivt afgul. Skal du gøre, når han tager noget af den? Men den var lidt uren. Den er ret uren, jo. Mm. Den er, det kan jeg se. Ja, så kan man... Jeg tænker, vi kunne prøve at lave en stor, et stort afslag nu. Så kan vi lave, se om vi kan få lavet en håndtagsskærm på den. Den der er en urenhed hernede, den knæle. Men den er en ultrapassé, den er blunching. Okay. Mm. Så den her kan vi lave en lille håndtagskerne af. Mm. Med sådan en front. Mm. Den er måske lidt lille. Og hvad kan vi ellers finde på? Vi kan lave et til afslag. Så kan du i princippet få to håndtagsskærme. Ja, præcis. Ja. Nu kan vi starte med den her. Ja, det er bare at forme siden igen. Det er et spørgsmål, hvor bred skal den være? Ikke? Den er fin.
eksamen, eller hvad? Så får de sådan en der. Værsgo. Ja. Ring, der kom en kniv fra en indiansk kniv, eller pilspids, eller sådan noget, lagde op. Fra Nordamerika. En af de ældre studerende, der fortalte.